er ligesom i elevatoren. Jeg har været ude og se en kamp i dag. Ja, det var den her. Skal vi lige få den frem? Der, ja. Og det gik. Kan du give et kort kampresume? Liverpool startede bedre, end de plejer at gøre. De plejer jo, den her sæson har de jo haft lidt svært med, at de nemt indkasserer et mål. Og så i pausen, så kommer de tilbage. Men det var dem, som der scorede det første mål på straffe. Ja. Salah Ja, blev fældet. ja, han havde nok scoret på den, hvis han ikke var blevet fældet, Det tror jeg også. hvis man kan sige det sådan. Ja. Men Men inden der var West Ham ret farlige, ja, synes jeg. det var meget lige. Ja, de havde et godt forsøg der. Alisson han reddede den helt ned på stolpen. De har altså også godt potentiale den her sæson. Ja, det synes jeg også, man må konkludere Altså, ud fra det, vi så. hvis de har held ud med, så tror jeg godt, de kommer til at sige. Ja, det tror jeg også godt. Og så score West Ham til det. Det er altså et godt mål. Kanonmål, ja. Hovedstød helt ned ved... Ja, det var noget, jeg aldrig har set før. Han hopper ud ved Van Dijks fødder, og så kommer den støjt ud. Det kræver noget mod. Ja. Men det havde han så. Ja. Og så var der halvleg. Så er vi nødt at få nogle nachos. Ja, så Nunez han viser en kæmpe chance, og så bagefter så scorer han heldigvis. Så kommer Gakpo og Jota ind i stedet for Nunez og Luis Diaz, og så scorer Jota. Ja. Og så var det ligesom slut. Ja, de var lidt kørt over til sidst, West Ham. Der havde de ikke så meget. Da Liverpool kom foran 1-0, så var de var et helt andet sted, end de var til at starte med. Ja. Altså, det var ligesom, man kan lidt sige, at de lige fik et energiboost. Fordi de styrede så kampen indtil West Ham så scorede igen. Så stod det meget lige igen. Lidt 0-0 igen. Ja. Og så, der var ingen udskiftninger ved pausen. Nej. På nogle af holdene, tror jeg. Nej, det var der ikke. Så de kom først i anden halvleg. Okay, så det ser jo ret godt ud. Ja. 5 sejre i de sidste 5 kampe. Ja. Sådan her. Det kan godt blive svært. Ja. Så de har jo haft en rimelig god start. Startede stabilt. Ja, som startede rimelig godt. Spiller så lige der mod Arsenal 2-2. Ja. Som altså, der er stabiler så det er ikke en nem kamp jo. Nej. Det ligger meget tæt, vi kan se. Og den næste kamp var faktisk mod Brighton, vil jeg sige. Ja. Vi har Tottenham på 4. pladsen, som vi skal spille imod, og så Brighton bagefter. Ja. Brighton, de har jo en japansk troldmand, der hedder Mitoma. Okay. Han er fuldkommen vanvittig. Okay. Men man kan jo sige, at det er måske meget godt at få nogle af de svære kampe skudt af nu, hvor holdet ligesom er i god form. God stemning. Ja. De har været, altså de har ikke tabt endnu. De spillede uafgjort mod Chelsea til at starte med. Og så er der City, som der bare... Ja. Hvad med Chelsea? De tabte også i dag, tror jeg. Ja, de tabte til Villa. Vi skal bare trykke på den. Okay. Ja, til Villa og fik rødt kort. Ja. Det var ikke så godt. Ligner egentlig, at det er nogle rimelig, altså, det ligner, at Chelsea har nogle okay stats. Ja. Udover at de har 10 offsides. Det kunne man altså godt gøre bedre. Hvor Villa har 1 offside. Ja. Så igen, 439 afleveringer. Altså flere end Villa, så de har jo nok spillet okay. Ja. De mangler bare det sidste. Ja. Og så rødt kort, det hjælper heller ikke. Nej. Ikke
tid, men altså ikke til sidst i kampen, men på et let kritisk tidspunkt, kan man sige. Ja, det er bare, når du ligesom... Jeg kunne forestille mig, at når det er, du ligesom... Altså, Villa, det er et godt hold, og Chelsea, de spiller virkelig af helvede til på siden. Ja. Så jeg mener bare, når du spiller 11 mod 11, og du mister en mand, hvis du så spiller kampen rigtigt, så er det jo altså, let at score, Ja. hvis du spiller kampen rigtigt. Øhm, ja, det er sjovt. Der var der mange, der havde store forhåbninger til Chelsea, fordi de har købt den helt vildt. Ikke? Jo, det er virkelig lidt for voldsomt, så mange penge, Ja. som de har købt. Øh, og, så, og så er der jo... Jo. Jeg så lige noget. Okay. Så her. Newcastle vandt 8-0 mod Sheffield United. Vi kigger på målscoren her. Har vi 8 forskellige spillere. Det booster altså deres målscore en del. Så her. 22 skud, 15 skud på mål, 1 skud på mål. 598 afleveringer. Men det er ikke engang, fordi de har haft bolden sådan overlevet meget. Fordi jeg tror, jeg så sådan, at der, hvor United de spillede her i, det var vel så i går aftes også, der spillede United mod Burnley, hvor Burnley egentlig havde bolden rimelig meget. Ja, vi kan se her. Ja. 62-38 til Burnley. Ja. 644 afleveringer. Ja. United laver 12 frispark. Ja. Og de laver halvdelen. Burnley har lige mange chancer. Eller en mere. Lige mange skud på mål. Og 9 hjørnespark. Så altså, det er jo også United, de burde jo egentlig have vundet med mere, tror jeg godt, man kan sige på en måde. Fordi de har ligesom scoret et mål, og så har de prøvet at køre den sikkert hjem. Ja. Det ser sådan noget. Ja, fordi altså 38% boldbesiddelse mod Burnley, når du er tophold, det er fandme ikke for godt. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Så hvad har vi nederst? Sheffield United, så Newcastles. Den ligger lige så højt som City's nu. Brighton er faktisk det hold, der har den højeste målscore. Ja. 18 mål. Vi ligger også ret godt, synes jeg. Hva'? Ja. Jeg kigger bare lige på den her kamp der. Sådan imod Arsenal. Son scorer 2 mål. Son han har jo været fuldstændig forrygende indtil videre. Scorede også hat-trick mod Burnley, tror jeg. Hvor de vandt sådan noget 5. Altså 5-2 eller sådan noget. Ja. Ja, den her. Ja. Og så har de købt Madison, der spillede i Leicester, som der ellers skulle spille i Championship. Ja. Også fantastisk spiller. Han er lige blevet kåret til månedens spiller i Premier League. Okay. Tror jeg så. Ja. Han har lavet virkelig mange assist. Og spare. Det er stadigvæk. Men så igen, i forhold til, at de vinder 5-2. Burnley har egentlig bolden en del. Og får 16 skud. Ja. Men så igen, det kan jo godt være, at de bare skulle tænde på midten. Fordi de har kun 4 skud på mål. Ja. Men altså, 7 hjørnespark. Ja, det siger noget om, det er ret fremme. På en eller anden måde, ikke? Jo, jeg mener, i forhold til, at du spiller mod Tottenham og United, Ja. så er det rimelig godt klaret. Ja, altså, ja. Var de ikke i Championship sidste år? Ja. Det er muligt. Jeg tror, de bare, de er Burnley, de hold, der altid ligger lige på grænsen. Ja, ja. Men altså, hvis man skulle lave sådan en tidlig call-out for hvilke hold, der kommer i top 4, ja. Så tror jeg, City er garanteret. Ja. City, de er garanteret. Ellers så skal Haaland brække alting, og alle hans andre spillere skal brække alting. Ja. Men det er lidt sådan, det er lidt tricky over, synes jeg. Fordi der er nogle hold, for eksempel Newcastle, jeg har haft nogle svære kampe. Så
Det her med, at de taber til Brighton, taber til Liverpool, taber Ja, til City. Altså, de har haft tre svære kampe ud af 6 kampe. ja. Fordi så, når det så her, så viser de også lige, at de stadigvæk er gode. De er stadigvæk i live, ja. Ja, præcis. Den her, det jeg tror faktisk, ja, præcis. De scorer i sidste minut, så Okay. Brighton, de har altså kørt dem rundt. Ja. Øh, ja, Men top 4, hvad siger vi? jeg tror, altså, man kan jo, der er, det, igen, det er lidt tricky, fordi jeg tror ikke United, de kommer med. Nej. De spillede bedre, end de har gjort de fleste år sidste sæson, men så igen, så gode er de heller ikke. Så hvis man ligesom hvis nu vi laver udelukkelsesmetoden, Ja. alle de hold, der er, som vi kan se her, fra 10 til 20, de er ligesom udelukket. Altså, Nottingham Forest, de kommer ikke til at overraske, og ligesom, altså, det kommer de ikke til. Så har vi West Ham her, og Newcastle, som der godt kunne være. Newcastle, de er jo med i Champions League lige nu, har fået den sværeste gruppe, der er spillet mod Milan her. Skal jeg se, vi skal spille mod PSG næste gang. Så altså, de har, så igen, de har også haft de der 3 svære kampe. Brighton, Liverpool og City. Det er jo rimelig svært. Altså, Villa, jeg tror ikke Villa, de holder så meget. Kigger på, hvem de har tabt til. Øh, her, her, hvor de har den første kamp mod Newcastle, taber 5-1. Så vinder de 4-0 mod Everton, som ikke er så gode. 3-1 over Burnley, solid sejr. Så her taber de 3-0 til Liverpool. Liverpool vandt stensikkert, kan jeg sige, som Liverpool-fan. Og så vinder de her 3-1 over Crystal Palace. Som Liverpool-fan, når jeg har set alle Liverpools kampe indtil videre. Liverpool har ofte vundet med altså 3-0 eller 3-1 eller sådan noget, hvor de ligesom kommer bagud, altså i de kampe, hvor det andet hold har 1 mål, og så kommer de tilbage, oftest efter pausen, eller bagefter, fordi at de laver dumme fejl i forsvaret, og så bliver der indkasseret. Vinder 1-0 over Chelsea, de har ikke været gode. Det må man altså bare sige. Men altså, Villa, igen, det her Villa ligger lidt på samme niveau som West Ham og Newcastle, med at det er muligt. Til gengæld et hold, som der også er tæt, altså hvis nu vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeg ser det som om, at der er i hvert fald altså, omkring 8 hold, som der har en okay mulighed for at komme med. Øhm, ja, Liverpool har spillet godt, hvis de holder den resten af sæsonen. Altså, hvis de vinder alle deres kampe og vinder over City, så, så tror jeg, altså, så har de jo ligesom klaret dem, hvis man kan sige det sådan. Liverpool, som har, de kommer til at have nogle svære kampe her. Se på det her. Se. Spil mod Tottenham på udebane, mod Brighton, også på udebane. Så mod Everton, den skal de gerne vinde. Lokalopgavet, så er der mod Nottingham Forest, skal de også gerne vinde. Mod Luton Town, skal de også gerne vinde. Så det er ligesom, så kommer der mod City her den 25. november. Men altså, ja, det er ligesom, altså, det er mere den her Tottenham og så Brighton, som der kan blive lidt tricky, tror jeg. Eller det tror jeg i hvert fald godt. Ja. Vi går ind her igen. Så, altså, Arsenal, de har vel vundet. Ja, de har vel vundet lige så mange som Tottenham. Går jeg ud fra. Ja. 4-0 mod PSV. 1-0 over. Okay.
2-2 mod Fulham. Øhm, så igen, de har ikke vundet med så meget. Den første kamp i sæsonen, den her, der vinder vi kun 2-1 over Nottingham Forest. De scorer så et sent mål, så ja, 779-21 har spillet overlegent. 90% pass accuracy, så de har spillet en god kamp her. Øhm, så altså, også den her mod Crystal Palace. Det her, de får et straffespark, så scorer de, så får de rødt kort. Og hvis det havde været imod et godt hold, så var der nok kommet, så havde det nok ikke været så nemt, som det nu er mod Crystal Palace. Ja, igen, de får et hurtigt mål, fordi Arsenal ikke er vågne. Ja, så kommer de tilbage. Fuldkommen vanvittig comeback. Skulle i 70. og 72. Og så får Fulham et sent mål, efter at de har fået rødt kort. Så ja, jeg så den ikke selv, men altså lidt, det her tænkte jeg egentlig, det var i hvert fald en vild kamp. Rashford scorede i 27 minutter, og så kommer Arsenal så tilbage. Men i hvert fald, det jeg prøver at sige, det kan blive rigtig svært, altså at call out, hvilke hold, der kommer med i Champions League lige nu. Fordi sådan et hold som Brighton og West Ham og Liverpool, de tre hold, de er alle sammen med i, hvad hedder det, i Europa League. Og hvis du vinder Europa League, så er du automatisk med i Champions League. Så hvis nu, lad os sige, West Ham, de ikke kommer i top 4, men de vinder der, så kan de jo stadigvæk godt nå det. Så det er svært at sige, hvem der kommer med. Fordi i hvert fald for mig at se, så er der altså top 8 her. Mm. Der er mulighed for, at alle 8 hold kan komme med. Og så måske United, så bare på. Ja, Selvom det ikke rigtig tror på det. hvis nu de kommer med et eller andet. Hvis de laver en eller anden sindssyg vintertransfer. Ja. Men altså, City rører nok med. Jeg håber også for Brighton, at de kommer med. Fordi de spiller fandme flot fodbold. I forhold til, de har ikke så mange penge. Nej. De spiller bare godt. Ja. Ja. Ham der Mitoma der. Han er virkelig Den god. japanske spiller. Ja, præcis. Ja. Altså, 3-3. Ja, det er godt. Og han er hvad? Så han er 25 eller sådan noget. Men i hans anden sæson i Premier League, sådan der, altså for Brighton, fordi han er ligesom Brightons ligesom gode spiller. De har jo fået, de spillede jo godt i sidste sæson, kom på en 6. plads, lige op i røven på Liverpool. Altså rigtig, rigtig tæt. Ja. Men du kommer, Europa League, det er i 5. og 6. plads. Men altså slå for eksempel Liverpool et par gange. Ja. både i de der FA Cup og Premier League. Ja. Med to måls forskel, så jeg kan sige. Ja, det er godt for. Ja. Men så igen, man kan, altså, det er svært at sige, fordi de har ikke det bedste hold. Så altså, jeg mener, sådan et hold som Newcastle, de har et meget bedre hold, end Brighton har. Ja. Hvis du kigger på spillerne. Ja. Så på den måde, så er det ligesom nemmere for Newcastle. Ja. Fordi de spiller god fodbold. Ja. Og lige til sidst, også hvem rykker ned? Luton Town, de holder ikke. Nej. Nu har jeg ikke. Og Sheffield, det ser heller ikke for noget for dem. De holder ikke. Burnley, de har været lidt uheldige måske. Det er bare hvis vi lige kigger på dem her. De har haft nogle virkelig svære opgør. Altså mod United, som der er et tophold. Ja. Mod Tottenham, der er også et tophold. Så har de mod Villa, der også er et godt hold. Og mod City, som der er en af de bedste hold i verden. Ja. Så det er, som bundhold, så er det en hård start at komme imod. Altså i hvert fald 4 ud af 2. Jeg tror, de ligger ind i underskud.
tror, de har spillet 5 kampe. Egentlig. Ja, de har spillet 5 kampe, så de mangler stadigvæk en. Hvis de vinder den, Det er Luton Town ser det ud til. ja, så hvis de vinder den med, altså hvis de vinder 3-0 for eksempel, Ja, så ligger de på en, altså, så ser det bedre ud. så kommer de højt op, Ja. hvis man kan sige det sådan. Fordi bare det, altså, at Chelsea har 1 point mere end Everton, det var, Chelsea rykker nok ikke ned, men det er stadigvæk skræmmende, fordi for eksempel Liverpool, de lå jo efter 6 kampe sidste sæson, så lå de på 9. plads eller sådan noget. Okay. Men det er bare, altså, der er lige fem pladser længere nede, fra 9. til 14. plads. Ja. Altså, der er næsten tættere på, altså, på sidste pladsen, end der er på top 10 for Chelsea. Ja. Men altså, Sheffield rører ned, Luton rører ned. Jeg kan ikke sige det sidste, fordi det er svært at sige, synes jeg. Fordi Burnley, de har jo spillet okay. De har altså skabt chancer, scoret mål. Ja. Men de har bare haft 4 rigtig svære opgør. Ja. Lidt ligesom Newcastle også har haft 3 svære, tre svære opgør. Ja, det bliver godt nok spændende, altså om de 4. Det bliver en spændende sæson, den her. Både i den lave ende og i den høje ende. Ja. Fordi Luton Town, de har ikke et specielt højt budget. Jeg tror, har de overhovedet scoret det ind til mål? Så bliver det 1-0. Okay, 2-1. West Ham. Okay. Sidste minutter eller sådan noget. Ja. Dansker. 3-0 til Chelsea. Og så smod Brighton. Men så, de har jo haft 3 svære opgør her. Faktisk. Men så igen, de har stadigvæk tabt til Fulham. Men det bliver faktisk spændende at se, hvem der kommer til at vinde af Luton og Burnley. Det gør det sgu, ja. Okay, det var et ret godt summary, synes jeg også. Fedt at være her i Liverpool og se kampen med dig. God stemning. Det må man sige. Det var virkelig intenst. Ja. Nerverne, de sad bare uden på tøjet, kunne man se på de fleste, da de startede, ikke? Jo, men også fordi, det var jo ligesom, altså, jeg har allerede kigget på dem, men de spiller god fodbold. Det gør de. Altså, de har også haft nogle svære kampe. Ja. Men har vundet over Chelsea, spiller dog 1-1 mod Bournemouth. Ja, det er ikke så godt. Det er bare dum start på sæsonen. Ja. Men der er nogle af holdene, som der har haft altså du ved, 3 eller 4 svære kampe. Så det er svært at sige, hvor de ligesom rigtig ligger. Ja, det er det, ja. Ligesom i Newcastle, der havde City, Liverpool og Brighton, som er de 3 hold, der ligger altså de 3 øverste. Ja. Så... Og hvem er det så næste gang, vi har? Det er Tottenham? Ja, på udebane. Tottenham. Ja. Og så næste igen, det er Brighton på udebane. Ja, så det kan godt. Og så lokal derby. Ja. Hvis de ikke spiller ordentligt, så kan de godt ryge ned i tabellen. Det kan de. Det kan de. Der er det er 3 svære. Everton, det er også altid en svær kamp. Jo, når du spiller mod dine rivaler, så er det altid svært. Ja. Hvis vi sammenligner med Brøndby FCK. Ja. Hvis man kan lidt sige FCK og Liverpool, fordi altså, FCK har pengene til det, Brøndby har ikke rigtig pengene til det, men Brøndby spiller alligevel altid med. Ja. Så det kan gå begge veje. Helt sikkert. Okay. Ja. Godt. Lad os sige det var det. Yes, lad os sige det.